Jo, jeg hedder Henrik, og jeg er født over i Rødding og gået i folkeskole og handelsskole og alt det der på Nykøbing Mors. Der er jeg vokset op som min mor, min far og min lillesøster. På et tidspunkt så kom jeg så ind som frivillig i forsvaret, og jeg ender faktisk med at blive helt vildt glad for det. Så jeg vælger at gå fuldt ind på at være soldat, og tager så min første tur til Afghanistan på hold 6. Og hvornår begynder du selv eller andre at tale om PTSD? Jamen det er nok, når jeg begynder at bo ude i skoven. Jeg havde et håb om, at naturmedicin eller alternativ medicin kunne give mig lysten til at leve tilbage. Jeg husker min første kop ayahuasca. Jeg havde ikke lige regnet med, at det skulle være en ny krig for mig. Det var det mest forfærdelige, jeg nogensinde i hele mit liv har oplevet. Lige pludselig så blev den her verden, hele blev bare levende. Jeg så alle mulige væsener, der kom ned fra træerne. Skal vi hjælpe dig? Skal vi hjælpe dig? Nej, hold jer væk fra mig. Det er et kamp. I skal ikke røre ved mig. Jeg kunne ikke forstå det, for jeg havde åbne øjne, og jeg kunne se dem. Hvad fanden sker der? Så lukkede jeg mine øjne. Det er min lillesøster. Det kunne jeg slet ikke håndtere lige nu. Det var forfærdeligt, at det gjorde ondt, og det rykkede i hjertet, og græd, og kastede op, og var virkelig splittet. Det kan ikke være... Skulle det have været godt for en? Da jeg vågnede næste dag, det var ligesom om det ikke havde stoppet med at virke, eller
sådan her livet er. Jeg var kommet af med den frygt der. Jeg er ikke i tvivl om det. Jeg havde haft et forfærdeligt liv i Danmark. Hvis det var sådan, jeg kunne forvente at leve de næste mange år med mediciner og sådan der, så ville jeg ikke være her. Så ville jeg gå ud og tage mit eget liv nu. Det ville være meget, meget bedre altså for alle, og specielt for mig selv. Og lige meget, hvor meget jeg prøver at forklare folk, at de skal ikke have ondt af mig. Jeg er ikke sindssyg. Det gjorde bare ondt på mig at se, hvor ked af det jeg gjorde folk bare ved at være omkring det. Jeg prøvede jo alt psykologbehandling og ved psykiater og tilbage forskellige mediciner og ude at ride på heste. Det var faktisk nice, man. Og der var masser af forskellige ting, jeg prøvede, og de tilbød. Der var ikke specielt medicin. Det var forfærdeligt. Og så begyndte jeg sådan ligesom alle de her ting, ligesom jeg bare blev, hver gang jeg kom ind til et nyt skrivebord, så er det bare et nyt slag i hovedet. Du er en nutcase, og du får det aldrig bedre i dit liv, og du skal regne med at være, hvordan kan vi gøre det for dig nu, Henrik, resten af dit liv, så du får et skåne arbejde, og du ikke skal arbejde så hårdt, og du kan få bearbejde dine ting. Det er ikke det, jeg vil. Jeg vil gerne ud og have et fuldt aktivt liv, jeg vil gerne være glad igen. Det er du ikke klar til. Jeg er ikke klar til at være glad. Så jeg begyndte sådan at søge min egen vej, og hvad der kunne hjælpe mig. Benning? Kom her. Det er faktisk sådan her, ayahuasca gror. Ayahuasca bliver større end det her. Jeg synes, det er det mest fantastiske stykke arbejde, naturen laver. Bare det at være hernede, det trækker bare negativitet og tristhed ud af en. Jeg elsker virkelig junglen hernede. Der er nogle vejen, den kan man bare lige hugge over, så man bare står og drikker vand. Det dejligste vand. Bare lige her. Jeg har en spike på sig. Det er sådan herude indeni. Det smager meget sødt. Ja, godt. Kom så. Vandet løber den der vej, så bruger vi den der vej.
Jeg er ved at forberede til at brygge ayahuasca. Jeg synes, at det bliver meget mere kraftfuldt, når man selv gør det. Når man selv sidder og banker vinen, når man selv sidder og passer ilden. Jo mere man kan gøre af det selv, jo bedre bliver det. Mere rent, mindre uhyggeligt. Det er som om, at det er taknemmeligt for, at man gider arbejde med det. Ja, det er en levende ting, man tager ind i kroppen. Og lige snart det kommer ind i kroppen, så det ved bare alt om dig. Og så viser den dig lige, hvad det er, du har brug for at rykke videre i din mentale stat. Mentale tilstand. Om den vælger at gøre det på en modbydelig måde, hvor du kommer til at se monster, der gør de værste ting ved dig, eller om den gør det på en kærlig måde. Det er lidt forskelligt. Det kan man aldrig rigtig vide. Der er ikke 2 oplevelser, når man drikker det, der er ens. Så lidt der drikker man. Lige så snart jeg indtager det, så har jeg bare sørget for, at jeg er uforstyrret og have en brækfan, have noget sacred tobacco, så sidde og meditere en halv times tid, indtil det begynder at vise sig. Og ligesom at den... Hvad så, Phoenix? Cirka efter en times tid, så sker det samme, som der sker ved Phoenix lige nu. Så gør man bare sådan. Og lige inden man gør sådan der, så er det som regel al ens shit, der sådan lige kommer hen til en, og man får det helt vildt dårligt, og det er træls og ubehageligt. Og så kaster man op, og så kommer lettelsen. Det er Palo Santo. Det renser negative energier, så beskytter det mod bad spirits eller ubehageligheder. Det bliver også brugt under selve ayahuasca-ceremonier. Når man bruger det, så er der ikke noget, der kan komme ind i rummet.
Første gang nogensinde var i kamp. Vi er på vej ud på en patrulje, hvor der var nogle lokale, og ligesom sad nærmest bare og grinede af. Ja, gå jo lige ud og til højre. Der ligger et par gaver til jer. Og vi går lige ud og til højre. Og min kammerat Devan og en hedder Lasse Christensen, gruppefører. De går forrest. De ser en talibaner med en RPG. Det man normalt mennesker kalder en bazooka. Og en AK-47. Hopper over en lille flod. Og kalder op til kommandocentralen, hvad vi har set. Næste gang jeg ser dem, skyd dem. Jeg bliver sat i stilling i en lille åbning, hvor jeg kan se bare lige en stribe gennem en majsmark. For at vide, hvis jeg ser nogen skyd. Så går der lige, og Lasse og Devan, de går fremad. Så går der ordentligt brag. Boom, boom. Bazookaen, RPG'en. Går lige i compound, lige foran Devan. Devan bliver ramt. Jeg begynder bare at skyde ind i majsen. Lasse trækker Devan tilbage. Devan er såret. Jeg ser 2 mand skyder. Før det, der havde jeg den intention om, at hvis jeg endelig skulle skyde, så ville jeg bare skyde i ben. Men da jeg ser min kammerat blive ramt, så jeg tænker ikke, der er ingen tanker med hovedet. Jeg skyder bare. Ja. Altså, mens det sker, det eneste, der kører gennem mit hoved, det er, at hvis jeg overlever det her, skal jeg bare på den første flyver hjem til Danmark, og det kan ikke gå hurtigt nok. Og det er kun vores gruppe, bliver fuldstændig afskæret. De andre kan ikke hjælpe os, fordi så vil de skyde på os, og helikopter, kampvogn og pansrede menneskersvogn kommer og hjælper os, og vi bliver extracted. Kommer væk, kommer ind til lejren, og hele lejren er helt, fuck man, I er for vilde, og skød så meget, og bla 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 bla. Jeg skød tomt på mit LMG, og var nødt til at bruge pistol og håndgranat. Og så kom vi ind og sidder og snakker om det, og så, ja, okay, det var måske ikke så slemt alligevel. Dagen efter, så vælger man at gå ud igen. Og det er så der, efter en gang, så bliver det bare hver dag. Hvor sygt den lyder. Varmere, måske er det også. Det er bare en smuk sommerdag, og jeg går ud ved stranden ude i roklubben. Lige så er der bare sådan et lyn, der går ned i vandet. Og så bliver det hele mørkt. Og ude i vandet, der er det bare fyldt med halvdøde mennesker og legemsdele. Når jeg går rundt i vandet og prøver at tage fat i en, så når jeg får dem op, så er det bare så et gammelt kadaver, jeg får fat i. Så ser jeg noget andet, der bevæger sig, og hver gang så samme historie. Og så vågner jeg bare op og sådan i badet i sved.
Og det er så først nat, hvor jeg sådan får et virkelig mareridt fra min udsendelse. Jeg drømte om at få en lillebror, en jeg kunne komme ud og fiske med og tale i walkie-talkie med. Og jeg var så skuffet dengang, at jeg fik beskeden om, at det var en pige. Men da jeg så kom over på Thisted sygehus, og jamen, det var bare kærlighed ved første blik. Altså, hun er det mest fantastiske menneske, jeg nogensinde har mødt. Intet ondt i hende. Og ja, helt fra da hun var helt lille, der plejede jeg at køre med hende i klapvogn eller barnevogn gennem byen. Legede altid sammen, lavede alting sammen. Og hvis jeg havde kammerater eller piger på besøg, så var hun altid nede sammen med os. Jeg kunne ikke tage biografen med en pige, uden at hun skulle med, og hun skulle sidde i midten. Jamen, når jeg var til rokonkurrence, så kom hun med, og nogle gange i hendes fe-kostyme eller kjole eller et eller andet, og stod hæppet nede ved vandet. Sådan en lille blåt fe-kostyme med vinger på ryggen og tryllestaver. Ja, hun var rigtig magisk. Første gang, jeg sådan lægger mærke til, at der er et eller andet, det er, vi er ude at løbe, mig og min søster. Og hun ved med at sige sådan, hun er svært ved at trække vejret. Jeg prøver sådan ligesom at presse hende noget mere. Vi mangler bare lige de sidste par kilometer. Da vi så kommer i mål, bliver hun sådan helt blå om læberne og får det rigtig skidt. Der går et år, inden de får konstateret, at det er kræft i hjernen. En diffus form for cancer, som der kun er en håndfuld mennesker, der får om året. Meget, meget sjældent. Lægen siger, at nu. Der kan ikke gøres mere. Så de begynder bare at give en morfin. De begynder mere og mere. Så holder hun op med at trække vejret.
Det var sidste gang, hun trak vejret. Det er også noget af det, der har hjemsøgt mig mest. Det var, at jeg valgte at tage ned i en krig. 6.000 kilometer væk fra Danmark, mens Lille var syg. Men jeg troede så meget på sagen, og at jeg gjorde det rigtigt, at jeg kunne forsvare det. Det troede jeg i hvert fald, jeg kunne. Jeg kan huske i lufthavnen, da jeg ville sige farvel, hun sidder i rullestol. Og det sådan ligesom går op for os, og hun siger, hvad hvis jeg aldrig ser dig igen? Og jeg kan huske, hun bare begynder at græde helt vildt. Det var virkelig hårdt. Det er stadig betydet det for mig, at jeg har kunnet få lov til at have min plads og gå igennem mine oplevelser, gode som dårlige. Og bare være i junglen. Uden internet, uden telefon, uden Facebook, uden udefra kommende stimulans. Det er som om, når man ikke skal tage stilling til noget udefra kommende, så får man ligesom tid og ro til at kunne behandle sig selv. Jeg tror, det er de færreste, der tænker, at ham der, han har været soldat i 9 år, været i Afghanistan 2 gange, oplevet masser af kamp. Jeg er sikker på, at jeg skulle blive gammel i tjeneste. Jamen, vi var kommet ind fra en patrulje, og vi har været i kamp. Der er ikke sket noget med nogen, og vi kommer ind og får ligesom taget alt gradet af. Og vi hører den der lyd der, duk. Og så kommer der bare et kæmpe hvidt skær og en ordentlig eksplosion.
Jeg bliver sådan kastet væk, og jamen, lige med det samme, der er godt klar over, at jeg er blevet ramt af et eller andet. Ja, jeg kan bare huske, på ind på hospitalet, at de her døre ligger på borgerne, de kører mig hurtigt igennem, og dørene bare dum, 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 masser af døre. Kom med lægen, cheflægen derinde. Han kan godt se, at jeg har rigtig ondt. Og så spørger han mig så, om jeg vil melde til Spaceland. Vi havde ikke prøvet at stoffer på det her tidspunkt. Jeg vidste ikke, hvad Spaceland det var, men det lød i hvert fald til, at det var et bedre sted, end jeg lige befandt mig. Så han tager en kæmpe sprøjte, sådan noget hvidt, ligner næsten mælk. Så siger han, this is ketamine. See you. Så lige da han skyder det ind, så forsvinder jeg bare ind i det her hvide lys. Jeg venter på, at alle mine kammerater fra forsvaret skal komme hjem, og at det ligesom, skal nok blive ligesom før igen. Og mine kollegaer kommer hjem, og vi skal gå den her parade gennem byen, og min chef kommer over, og han siger, at du skal gå med fanen, og det skal du bare vide, det er en kæmpe ære, og det er den fine uniform, og det er officerer med sabler, og det er musik, og nærmest hele byen, der sådan står ligesom, hvis det var et maratonløb eller et eller andet. Vi kommer om i sportsarenaen der, hvor man inviterer sin mor og far og bedsteforældre og fætter og kusiner til at komme og se en for medalje. Ja, så bliver navnet råbt op, og mit navn bliver så ikke råbt op. Og der havde jeg bare sådan, jeg kan huske, at jeg stod med en fan, der jeg havde bare sådan lyst til at lave en scene og bare kyle den der fan af helvede til. Så går jeg lige hen og så lige siger hej til min familie. Var du ikke i Afghanistan? Blev du ikke såret i Afghanistan? Og hvor lang tid har du ikke brugt dernede? Og det kunne jeg ikke rigtig svare dem på det. Så fandt jeg så ud af senere, at de har lavet en regel med, at man skal have været der i 30 dage, før det tæller som en udsendelse. Så hvis du bliver såret før, så tæller det ikke.
Så en gang hernede i junglen har jeg skudt en abe og spist den. Og af en eller anden syg grund, så var det hårdere for mig at skyde aben end en talibaner. Det lyder helt sygt, jeg ved det, men måske det havde noget at gøre med, at jeg var nødt til at... Den døde ikke helt, da jeg skød den, så jeg var nødt til at kvæle den. Kigge den ind i den små, sorte, smukke øjne, indtil den var død. Ja, der er en. Den er bare rigtig højt op. Got one. Jeg glemte, jeg ramte den lige i hovedet. Og så mange hippier, der kommer til at hade mig for at skyde de her aber. ¿Con frío? No frío. Caliente. ¿Gusta? Sí, está bueno. Abeburger. Det duer. Det handler lidt om... Ja. Jeg tror bare, jeg tager til Danmark på den her. Jeg skal bare lige finde min vej ud af regnskoven. Der var jo ikke noget, men der var jo noget, som trak i mig. Og jeg hørte noget, der talte til mig. Pero
pero no estaba abierto tu... Ese es espíritu, nada más. Espíritu malo, se llama eso. Ajá. Tú estás durmiendo. No, posible dormir. Tú sientes pues que estás jalando. ¿Ve? Así es eso. Así es. Entonces, a veces como estamos soñando que le jales canilla, después él grita, ¡ah! ¡Suelta, suelta! Entonces ese es, como dice mi amigo, el mal espíritu. Entonces de aquí, esto coincide así bastante. No se lo llama de su nombre a la persona. Le carga el espíritu mal, le lleva, le quita y puedes hallar la muerte en su cama. No se lo llama de su nombre. Por ejemplo, no le puede decir Henry, como está así, no le llama. Porque no está luchando ese espíritu, quiere ganarle, llevarle a él. Det er ikke ligesom, når man drømmer. Jeg sov, det skete, mens det skete, så vågnede jeg ved det. Meget skræmmende. Jeg er glad for, at det er dagslysende. Det lød mere som om, der er nogen, der kastede et spil på mig eller et eller andet. When you cook ketamine on a plate like this. So the people that don't do ketamine can start to hear.
Fuldstændig godt. Whereabouts are you? You want to come down?